Tinglev Modelbilklub var i weekenden den 6. og 7. oktober vært for afvikling af første afdeling af vintersæsonen for touringcar, og som blev kørt i Tinglevhallen. Der blev kørt med lynhurtige fjernstyrede modelbiler, og mere end 50 biler stillede til start i tre pladser. Lørdag blev der trænet hele dagen, og om søndagen kørtes selve løbet. Der var begge dage gratis adgang for interesserede. Tinglev Modelbilklub er en forening for fjernstyrede biler i størrelserne 1-10 og 1-12. Foreningen har eksisteret siden marts 2001, men har først haft faste lokaler siden starten af 2003. Klubben har i øjeblikket 15 aktive og 4 passive medlemmer, samt en række gode sponsorer. På landsplan er der ca. 20-25 klubber, med tilsammen over 300 aktive kører. Det er foreningens mål at tilbyde en spændende og udviklende fritidsbeskæftigelse og gode muligheder for samvær. Alle kan blive medlem af foreningen, uanset alder og køn. Was? Würfeltage.